hvis at hvis der er folk uden masker i vores Rema. Ja. Oh, der kommer en meteorregn. Der er meget meget tæt på os. Den er spændende. Wow. Forbi, forbi. Og de der tre ryger over. Nej, de rammer skibet. Oh shit, de rammer skibet. For satan. Hvordan ser det ud? Jamen, de tog en ret stor bid af den. Et stort hul. Shit. Shit happens. Det klipper.